Velkommen her til Køng og Svinø Pastorat. Køng og Svinø Pastorat har to kirker, Køng og Svinø. Og i dag der skal vi i særlig grad kigge lidt ekstra på Køng Kirke og høre lidt om kirkens spændende historie. Mit navn er Mette Magnusson, og jeg har været præst her ved kirkerne siden 1989. I næste program skal vi se lidt mere på Svinø og også Svinø Mindelund. Men i dag, velkommen i Køng Kirke, og jeg byder indenfor nu. Når man kommer ind her i våbenhuset i Køng Kirke, så er det jo nok snarere et tårnrum end et våbenhus. Våbenhus plejer at være små og trange, men som man kan se her, så er der faktisk rigtig god plads i våbenhuset her i Køng Kirke. Og det betyder jo, at vi samtidig også har kaffe og sådan lidt arrangement efter en gudstjeneste eller efter en koncert eller sådan noget. Det har vi i hvert fald plads til, kan foregå her i våbenhuset. Hvis man kigger lidt opad, så ser vi en af de to lysekroner, der kan dateres tilbage fra Niels Rybergs tid. Ham vil jeg komme ind på lige om lidt, når vi kommer ind i kirken. Men det vil sige tilbage til 1790'erne. Den anden lysekrone, der ligner den her, den hænger en etage højere op i tårnet, og den kommer vi også op forbi, når vi går op ad trappen lidt senere og op i kirkens tårn, hvor der er en formidabel udsigt ud over det meste af det sydlige Sjælland. Her i våbenhuset er der nogle figurer, der kan være lidt interessante at kigge på. Det er de fire evangelister, som er udskåret meget smukt i træ. Jeg ved faktisk ikke helt, hvem der har lavet træskærearbejdet, men vi kan se, at den første er Matthæus, som er symboliseret ved et lille menneske. Så kan vi se Markus, som er symboliseret ved en løve. Og herovre ved den anden side, der har vi Lukas, symboliseret ved oksen, og Johannes, symboliseret ved ørnen. Den kan godt ligne en lidt for skræmt gås, men det skal man ikke tage sig af. Det er en ørn, der symboliserer evangelisten Johannes. Vi vil nu gå ind i selve kirken og se lidt nærmere på den. Køng Kirke ligger jo lidt højt og cirka en halv kilometer fra Køng by. Og den er bygget formodentlig et sted, hvor folk var vant til at komme, dengang kristendommen kom til Danmark. Nemlig det sted, hvor de dyrkede asatroen. I første omgang har der formodentlig været bygget en trækirke, men i 1250 der blev kirken bygget, som vi ser den nu, det vil sige uden sideskibene, men altså midterskibet og koret, som vi kan se her i kirken. Det, der i første omgang måske nok slår en, når man sådan lige kommer ind i Køng Kirke, det er symmetrien. Altså, vi kan se krucifikset, som er fra 1450, og så kan vi se prædikestolen. Over begge dele, der er der sådan en baldakin, som man kalder det, der hænger lige højt og er helt ens. For at det kunne lade sig gøre, at korset, krucifikset der, skulle passe under baldakinen i venstre side, så var man nødt til at kappe toppen af det, og det vil man jo aldrig have gjort i dag, sådan et fint gammelt krucifiks fra 1400-tallet.
Men det kunne man altså godt finde på i 1790'erne, hvor kirken er ombygget og moderniseret efter den tids mode. Og det er den byggestil, man kalder nyklassicistisk stil. Vi kan også se op i med lofterne, der er den fine brede stuk og det flade loft. Og så er der symmetrien oppe ved alteret, hvor vi ser de græske søjler, som ser ud som om de er af marmor, men det er malet træ. Der var ikke råd til marmor her i sådan en lille landsbykirke. Men altså søjlerne, som minder om den græske stil og den trekanten over alterbilledet. Noget andet, der skete med kirken i 1790'erne, byggeriet blev faktisk færdigbygget i 1792, det er, at de to sideskibe kom til. Det var Niels Ryberg, som på det tidspunkt ejede Øbjerggård og så dermed også ejede kirken. Han byggede kirken om og moderniserede den, gjorde den større og flottere efter den tids opfattelse. Han ejede også et gods på Fyn, det der i dag hedder Hagenskov, og der ejede han kirken, der lå lige ved siden af, Dreslette Kirke. Den byggede han om faktisk efter samme skabelon, som Køng Kirke blev bygget om, så der er bare de to kirker her i landet, som sådan set er endt ens. Dreslette Kirke var en lille smule mindre i dimensionerne end Køng Kirke før ombygningen, men hvis man kommer til Dreslette, så er det et besøg værd at gå ind og se Dreslette Kirke. Den er rødkalket, hvor Køng Kirke er gulkalket. Det, der måske også slår en, når man kommer ind i Køng Kirke, det er det meget brune træværk. Altså, vi har bænkerækkerne, og vi har orgelpulpituret, som er i brune farver. Det var det faktisk ikke dengang i 1790'erne, da Niels Ryberg lod kirken bygge om. Der var farverne grå og hvid og guldstaffering. Men i midten af 1800-tallet, der var det moderne med det, man kalder egetræs ådring, og det kan vi se både på bænkerækkerne, og vi kan se det på søjlerne. På søjlerne, der skal det ligne marmor, men det er bare træ, men der var ikke råd til marmor. Og på bænkerækkerne her, der skal det ligne egetræ, som jo også var en dyr træsort. Det var der heller ikke råd til, så det er fyrretræ, der er malet som om det var egetræ. Når vi kigger op mod alteret, så ser vi på selve alterbilledet, at motivet det er indstiftelsen af nadveren, hvor Kristus sidder i midten. Han har ligesom sådan et stykke brød i hver hånd, og så står der en kalk på bordet foran ham. Og så er han omgivet af de 12 disciple. Det er ikke alle, man ser lige tydeligt, men de er der altså alle 12, når man kommer helt tæt på. På hver side af alterbilledet, der ser vi nogle fine søjler, der på lang afstand ligner flotte marmorsøjler, men igen er det malede træsøjler. Og på hver sin side af søjlerne, der ser vi to figurer. Figuren til venstre, det er Moses, der står med de 10 bud, han har fået på 2 stentavler. Og figuren i højre side, det kunne man måske tro var Kristus, men det er det ikke. Det er faktisk Johannes Døberen, der var ham, der døbte Jesus i Jordanfloden, og var ham, der skulle lede frem til, at Jesus kom.
Han står med et kors i hånden, den ene hånd, og har en bog med et lam ovenpå. Lammet er jo symbol på Kristus, og bogen det er så symbolet på Bibelen. Men han står i højre side. På selve alteret så ser vi de to store alterlys, og så ser vi en syvarmet lysestage. Det er en gave fra en familie her i sognet, der blev givet for en hel del år siden. Og de syvarmede lysestager, dem kan man have sådan et lidt ambivalent forhold til. Nogen siger, de hører ikke hjemme i en kristen kirke, men den er jo egentlig meget smuk. Og mange kirker, der har de faktisk sat de syvarmede lysestager lidt væk eller ud til siden, fordi det jo egentlig er en jødisk lysestage, men den var populær faktisk på det tidspunkt, Grundtvig levede. Så på det tidspunkt kom der mange syvarmede lysestager ind i kirkerne herhjemme. Foran lysestagen så ser vi sådan et lille krucifiks, altså et kors, hvor Kristus hænger og er korsfæstet på. Lige foran mig, der har vi den sidste anskaffelse her til kirken, og det er en lysglobe. I kan se, at lysestagen har form som en jordklode, og inde i midten, der står det store lys, som symboliserer Kristus. Og så kan man, når man kommer i kirken her, så kan man tage sådan et lille fyrfadslys heroppe, og så kan man tænde et lys, og så kan man sætte det her på stagen. Det er også noget, der bliver praktiseret, når jeg døber et barn her i kirken, så bliver der altid tændt et lys for det nydøbte barn. Og apropos dåb, så har vi døbefonten, som er en gammel romansk døbefont, som står her. Og den står her under krucifikset. Det er sådan, at de fleste døbefonte, de har jo i dag en lille fad inden i døbefonten. Men oprindeligt så blev børnene jo sænket helt ned i døbefonten, det vil sige helt ned i vandet. Det var faktisk ikke altid sundt at blive døbt, fordi om vinteren, der var jo ikke varme her i kirkerne, og der kunne det være så koldt, så det vand, der stod i døbefonten, det var frosset, så først måtte man slå hul på isen, og bagefter sænke barnet ned i vandet, og det blev heller ikke altid skiftet, så der var faktisk nogen småbørn, der ligefrem døde af at blive døbt. Men døbefonten står i dag med et lille fad, og der døber man jo kun med 3 håndfuld vand i barnets hoved. Det, som måske er lidt anderledes i Køng Kirke til forskel fra de fleste andre kirker, det er vores lysekroner. Det er nemlig prismelysekroner, som man jo normalt ellers kun finder på slotte. Men på et tidspunkt i 60'erne har der været et menighedsråd, som synes, at det var det, der passede her ind til. De har ikke synes, at Niels Rybergs lysekroner var så kønne mere, men de ønskede at få nye lysekroner, så det er blevet de flotte prismelysekroner, som jo så også er blevet suppleret med tilsvarende prismelampetter i hele kirken, både i sideskibene og ned ad siderne her og oppe på orgelpulpituret er der også en prismelampet i hver side af kirkebygningen. Også oppe i koret ser vi prismelysekronerne, eller røvel prismelampetterne, men netop ikke lysekronerne. Altså kan man måske se, hvis man kigger op i loftet i koret, så hænger der derop en ganske simpel lampe. Og det er måske ikke meningen, man skal se så meget på den, og man kan faktisk heller ikke se den så godt, når man sidder nede på kirkebænkene. Der skal man koncentrere sig om at kigge på alterbilledet og høre efter, hvad der sker. Men nu skal vi en tur op i kirketårnet og se på den flotte udsigt.
så, og måske et glimt af klokkerne undervejs op i kirketårnet. Trappen starter hernede, trappen til tårnet starter jo hernede, malet i de lyseblå farver, som er kendetegnet ved kirkens våbenhus. Og det starter med at se ud som en pæn trappe. Og når man kommer lidt derop af, så bliver man snydt, fordi så bliver det en mere spinkel og en meget mere stejl trappe. Men lad os prøve at gå derop af. Nu er vi kommet op på den første etage på vej op i tårnet, og hvis vi kigger lidt opad, så hænger den anden af Niels Rybergs lysekroner der. Den første hænger jo nede i våbenhuset. Og så har vi sådan en logerende, godt nok udenfor på en afsats, der ligger en due på en rede. Duer kan være et problem i mange kirker. Der skal ikke meget sprække til, før de flyver ind og meget gerne vil bygge reder inde i kirken. Så man skal passe lidt på, fordi det er ikke så rart at få alt for meget grene og kviste og så videre ind i tårnene. Men lad os gå lidt højere op og så samtidig beundre den gavl, vi går langs med her, hvor man kan se de flotte udskæringer hele vejen op, som sidenhen egentlig er blevet dækket af den tårnbygning, vi befinder os i, som er bygget på kirken senere. Oprindeligt har væggen der været synlig, så man kunne glæde sig over udskæringerne. Vi skal endnu højere op, og ja, som I kan se, så bliver trappen sådan mindre pæn efterhånden, som vi kommer højere og højere op i tårnet. Men vi skal nu op til etagen, hvor klokkerne befinder sig. Vi har to klokker her i Køng Kirke, og vi har også et ur, så det vil sige, der er et tårnur, som styrer det, og der er halvtimeslag, og så slår de jo hver hele time det, som klokken, altså som tiden er. Desuden så ringer klokkerne jo op, solen op hver morgen, og så ringer de solen ned hver eftermiddag. Og hele året rundt er det altså klokken 16 her i Køng Kirke. Så ringer vi jo også til gudstjeneste, der bliver ringet en time før hver gudstjeneste, og igen en halv time før, og så som optakt til, at nu starter gudstjenesten. Til bryllupper bliver der kimet, det vil sige, det er nogle hurtige klokkeslag. Og til begravelser bliver der altid ringet med, og også bisættelser, der bliver altid ringet med begge klokker, så det giver sådan en mere dyb og rungende klang. Nu åbner vi døren ud til en rigtig flot udsigt her fra toppen af Køng Kirkes tårn. Vi kan se faktisk, ja, lige frem kan man se Lundby Kirke. Og hvis man kigger lidt
til venstre herover, så kan vi faktisk se Hammer Kirke. Og hvis man kigger, ja, nu er der kommet en vindmølle op, men ellers er Sværborg Kirke bag den forreste af de 4-5 vindmøller, der står i en gruppe derude. Vi kan se Kulsbjerg, terrænet ved Ørslev. Og så kan man faktisk hernede se siloen, den høje silo nede i Vordingborg. Hvis vi bevæger os lidt her rundt, så kan vi se Avnø Fjord og Knuds Hoved Odde herude. Og vejen mellem Lundby og Køng, der kører lige hernede. Vi kan se bilerne nede på Næstved, Vordingborg Landvejen her også. Og når vi kommer herover på denne side, så kan man se Dybsø Fjord herude til højre. Så der er en vældig udsigt heroppe fra. Vi går faktisk på Kovertaget, hvis vi kigger lidt nedad. Og så kan vi se de her øjer. Det er faktisk blevet brugt i ældre tid til at benet reb i, og så var det ellers ud over kanten, og så skulle kirken kalkes. Det siger Arbejdstilsynet ikke god for mere, så når kirken skal kalkes, så skal der rejses et sikkert stillads, som man kan arbejde fra. Der er lidt delte meninger om, hvorfor kirken ser sådan ud, fordi den kunne måske, hvis vi kigger lidt ind, der har vi fået ny korbelægning, som bare er broen, hvor den er lidt ældre, den vi går på, den er grøn irret. Men man kunne måske forestille sig, at det kunne ligne lidt et observatorium. Og der er nogen, der siger, at Niels Ryberg var interesseret i at kigge stjerner. Andre fortæller, at han var interesseret i at kigge ud over sine marker for at se, om folkene lavede noget, og han kunne holde lidt øje med, hvad de lavede. Det kunne også bare være, at det var, fordi det var moderne, at en bygning skulle se sådan ud, et kirketårn skulle se sådan ud på den tid, altså i 1790'erne, da tårnet er bygget til her i Køng Kirke. Hvis vi kan få et blik, et lille glimt af vejrhanen, så kan vi se, der står, ja, der står 1792. Og ellers må I tro mig på mit ord, for det er det, der står deroppe, hvis ikke man helt kan se den. Hvis vi kigger ud over kirkegården, så fanges blikket måske af et gravmonument, der sidder i kirkemuren bag en sortmalet jernlåge. Og det er et gravmonument, der er rejst for Følker, som var forvalter på Øbjerggård i Niels Rybergs tid. Det hedder sig, sådan har jeg i hvert fald fået det fortalt, at Følker faktisk blev begravet uden for kirkegården, fordi han ikke var kristen, han var jødisk afstamning. Men så på et tidspunkt, så udvidede man kirkegården, og det kan man faktisk se der, hvis man kigger lidt over til venstre, der kan man se kampestensmur, og så kan man se sådan mere retlignet mur, der er muret op i mursten. Og kampestensmuren, som ser lidt mere ujævn ud, det er den gamle kirkegårdsmur, og så er der blevet forøget et stykke af kirkegården og bygget til. Og så kom jo Følker faktisk til at ligge midt på kirkegården, men så flyttede man gravmonumentet med ud i den nye kirkegårdsmuren, så nu er det stadigvæk derude. Så han ligger sådan i kanten af kirkegården, eller det vil sige, det gør han jo ikke, men gravmonumentet er i kanten af kirkegården.
Jamen, så vil jeg sige tak for besøget her i Køng Kirke, og så ses vi ude i Svinø Kirke.